I den her opgave, der skal jeg konstruere et bur, så det bliver billigst muligt. Jeg får at vide, at jeg har købt et kæledyr, som skal hegnes ind. Og selve buret, det består af, fire sider, en ind mod naboen. En side her, en side her, og en side der, og en top, men ingen bund. Der får jeg at vide, at højden skal minimum være 2 meter. Volumen af buret skal være 250 kubikmeter, og hegnet mod naboen, det vil sige den her side her, der koster 150 kroner per meter, og de andre sider, eller per kvadratmeter, mens de andre sider og toppen koster 60 kroner per kvadratmeter. Og så den her side her kalder jeg X, også den her side for Y, og højden kaldes for Z. Og i spørgsmål 1, der skal man starte med at beskrive højden z som funktion af længden x og y. Jeg starter med, som jeg plejer, at indlæse skyggepakken. Og jamen, selve volumen af sådan en kasse, det beskrives jo som v er lige med l gange b gange h, og indsætter jeg nu de udtryk x, y og z i stedet for, så er det altså v er lige med x gange y gange z. Og det skal jo være lige med 250, da vi får at vide, at volumen skal være 250 kubikmeter. Nu kan jeg så isolere z, som jeg bliver bedt om. Og jeg skriver lige udtrykket op her. Og så går jeg over ved solve. Og solve for variabel, og det er jo z, jeg vil have isoleret. Så nu får jeg altså et udtryk for z her. Så skal jeg finde ud af, hvilke mål x og y skal have, for at buret bliver mindst muligt. Og det er jo noget optimering. Og jeg kan jo opstille et prisudtryk, men det bliver en funktion af tre variable, man så kan bagefter erstatte z med det her udtryk her, så kan jeg få lavet det om til en funktion af to variable. Men lad os lige prøve os først at skrive det op som en funktion af tre variable. Prisen er afhængig af x, y og z. Og siden ned ind mod naboen, den kan koste jo 150 kroner per kvadratmeter, og den havde længden x og højden z. Så det vil altså sige, det er siden ind mod naboen. Så har vi den side, der er overfor her. Den koster 60 kroner per kvadratmeter, så det må være 60 gange x gange z. Så har vi de to sider her, som jo har, hvor der er bredden her er y, så det må være 2 gange 60 gange y gange z, 2 gange, fordi der er to af siderne. Og så er der endelig toppen, der også koster 60 kroner per kvadratmeter, så det er 60 gange x gange y. Så det er altså mit prisudtryk, men der er jo som sagt tre variable. Men nu kan jeg så erstatte der, hvor der står z her, her og her, med det her udtryk her. Og det har jeg skrevet ind her. Og jeg definerer mit udtryk med det samme. Så nu har jeg altså defineret prisen, og nu er det kun en funktion af to variable. Og nu kan jeg så finde minimum, og der kan jeg selvfølgelig bruge den metode, som tidligere har vist. Men i Maple er der også en funktion, der hedder minimize. Og nu skriver jeg, at jeg skal huske at skrive y er lige med 0. Punktum 0. For ellers kommer der et ret ulæseligt svar. Vi kan jo lige prøve en gang først at skrive det op. Altså starter med at skrive minimize p af x, y. Og så kommer x er lige med 0 til uendelig, fordi vi vil ikke have negative x-værdier med. Det giver jo ikke nogen mening. Og det samme med y fra 0 til uendelig. Og så location, så får jeg både x og y og prisen skrevet ud. Så jeg prøver lige at se, hvad sker der, hvis jeg trykker her. Og det her, det giver nok ikke så meget mening, det her. Så det er derfor, at jeg går ind og skriver komma eller punktum 0, fordi så får jeg et numerisk udtryk i stedet for. Det siger meget mere. Så her, der har vi altså prisen, her har vi x, og her har vi y. Nu bliver jeg kun spurgt om x og y.
for at prisen skal være minimal. Hvis jeg vil have sæt med, så kunne jeg lige udregne sæt også ved at skrive sæt er lig med 250, og så den her x-værdi gange den her y-værdi, for det er jo et udtryk, vi har her. Og så får jeg, at sæt skal være 3,29. X skal være 6,59, og y skal være 11,53. Og det er det, jeg har skrevet her. Så skal jeg også lige finde ud af, hvad buret kommer til at koste, men det har vi allerede regnet ud her. Det kommer til at koste 13.664,65. Så jeg samler svarene her for de to sidste spørgsmål.